Max med, og så skal vi lave en venskabsvideo om, hvor godt vi egentlig kender hinanden. Vi stiller 10 spørgsmål, så sidder min mor heromme og tæller. Hun er så det, man kan kalde for en kameramand, så dame. Men skal vi, ja, kameradame, men så tænker jeg bare, skal vi gå i gang, eller hvad? Ja, tak. Ja, okay. Jeg er på den. Du starter. Okay, så det første spørgsmål er, passer det, at jeg nogensinde er kommet til, ikke med vilje, men at give en hul i hovedet? Nej. Jo. Yes, tak. Det var første spørgsmål. Okay. Næste. Altså, det er virkelig... Hvad? Hvor mange kaniner har jeg haft? Den er svær. 3. Rigtigt! Jeg tror, Så nu 4. Det var spørgsmål nummer 2, så det står stadigvæk 0-0. Så er det 0-0 i point? Ja. Nej, har jeg ikke et, fordi jeg Max gættede. Nej, fordi Anton havde haft 4 eller 5. Jamen, jeg fik et point Så før, skal du fordi ikke jeg stille Max ikke spørgsmålet, gættede hvis ikke du rigtigt. kan huske det, så kan Jeg man jo fik ikke svare et point før, fordi jeg Max ikke gættede rigtigt, jo. Nå. Gjorde jeg ikke? Nå, på den måde tæller vi, jo. Ja, så jeg har 1 point. Så er det mig. Okay, så. Hvor mange kærester har jeg haft? Det ved jeg. Nej. Nope. Jeg har i virkeligheden faktisk kun haft 2. Men det var da alligevel tæt på. Ja. Det var tredje spørgsmål. Okay, så 2 point til mig. Hvor mange gange har jeg været til på at dræbe en før? 1. Forkert, det var 2. Ej, shit. Okay, så er det mig. Spørgsmål nummer 4. Okay. Hvor mange har jeg kysset på? To nok, tror jeg. 3. Altså fra min familie også. Så. Har jeg så 3 point nu? Jamen, det må stadigvæk stå 0-0. Gør det? Fordi der er jo ikke nogen af jer, der har gættet hinandens. Nå nej, er det kun når man gætter hinandens? Ja. Altså. Nu har jeg en. Hvor mange spørgsmål har vi stillet? 5. Okay. Altså vi begge stiller 10 til Det er en hinanden. meget lang video, så. Ja. Okay, passer det, at hvor mange kampe har jeg været inde og se med FCK spille? 4. 3. Nej, jeg tror det var faktisk 4. Nej, det var 5. Var det 3, jeg gættede? Det var 4, du gættede på, men det var 5. Så nu var det nummer 6 spørgsmål. Okay. Altså til mig? I har stillet 6 spørgsmål i alt. Også begge? 3 spørgsmål hver. Nå, okay. Så, Du skal måske lige rykke ind i kameraet. Passer det, at jeg kan lande på ben, når jeg laver baglænder? Nej. Ja, rigtigt. Kan vi lige Du få et fik bevis? et point. Brinja. 1 point. Ja. 1 point til dig. Okay. Okay. Hvor mange gange hvor mange gange har jeg været inde og se FC Nordsjælland spille? 2. Hvordan kan du gætte det? Så står det 1-1, Det var bare sådan noget, du sagde. og jeg har stillet 8 spørgsmål. Hvad? Så står det 1-1, og jeg har stillet 8 spørgsmål Ja. i alt. 4 i alt til sammen. 8. Ja, Så 4 vi hver. begge... Okay. Fra 4. 4 hver. De er 4 gange. Okay. Okay, så... Passer det, at jeg altid spiser rabarber ude fra haven, uden at der er puttet noget på, og jeg ikke skyller dem? Nej. Jo, det er forkert. Det står stadigvæk 1-1. Så har vi næste spørgsmål. Okay, Så er det nummer 10 spørgsmål. hvor mange kærester har jeg haft? 1. Okay, 2. Ej, hvad? Så det er det samme. Nå,
Så står det vel stadig 1-1. Det står stadigvæk 1-1, ja. Vi skal til spørgsmål nummer 11, må det være. Okay. Så er det mig. Mig. Hvad er cirka min rekord i at stå på hovedet? Hvad? Nej, 2 eller 3 sekunder nok. Det var helt forkert, Max. Nej! Det er 12 minutter. Er det det? Mm. Er det det? Wow. Det kan jeg ikke længere. Nej, det kunne det jeg kan da du ikke være længere. Det kunne du engang. Nå, hvad er dit spørgsmål? Spørgsmål nummer 12. Hvor mange gange har jeg været i Lalandia? Nej. Ja, 0. Det skal nok til det første. Har du aldrig været i det? Nej, men jeg skal det snart, når jeg fødselsdag. Det. Så glæder vi os til det. Og hvad er det? Er det så ikke Så er det spørgsmål nummer 13, og det er dig, der stiller det, Daniel. Okay. Hvor mange år er min store søster og storebror? Den tror jeg. Min storebror, han er 15, det var rigtigt. Og din storesøster er også Det, Det er jo også 2 spørgsmål i et. ja, så det giver faktisk 2 point, jeg hvis han synes, har ret. Ja. Du havde kun ret i en af dem, det var 15. Så nu står det 2-1 til Max. Og hvor så mange har spørgsmål? vi spørgsmål nummer 14. Det er Max, der stiller spørgsmålet. Hvor mange gange har jeg været i alt ind og se en fodboldkamp? Den er faktisk meget sværere. Lad os sige 12 gange. Ja! Hvad? I alt FCK og Nordsjælland. 6 gange i alt! Så rykker vi til Det var 6 fra hinanden. spørgsmål nummer 15. Og hvor Daniel? mange gange har vi stillet hinanden før? Det kan jeg ikke regne ud i hovedet. 7,5. Og nu er din tur, Daniel. Okay. Okay. Kan jeg lande på benene, når jeg laver en normal salto fremad? Ja. Nej. Stadig 2-1. Spørgsmål nummer 16. Det er Max, der stiller spørgsmålet. Hvor gammel er min lille søster? Hun er 7. Hvor bliver det 6? Hun er ikke blevet 7 endnu. Så går vi til spørgsmål nummer 17, og det er Daniel, der stiller spørgsmålet. Okay. Hvor mange år er min lillebror Lukas? Ikke ham der, den 1-årige, men ham der. Rigtigt. Det står 3, Så står det 3-1 til Max. så er det jo dig, der ved mest om mig. Virkelig. Og så er Max den næste, der stiller spørgsmål, og det er spørgsmål nummer 18. Hvad var det nu? Hvad for et årstal du er født i? Det ved jeg godt. Jeg er lige lidt mor. Hvornår blev jeg født? Var det ikke i 2007? Jo. 2006. Break dance og break stand. Og hvad? Det var rigtigt. Ja, og Så break står det dance og 2-3. break dance. Hvad? Så står det 2-3 Okay. til Max. Og så er det Daniel, der stiller spørgsmål. Hvad spørgsmål er det? Det er nummer 19. Okay, så er det Max, der stiller det sidste. Okay, så... hvad årstal er min storesøster blevet født i? Og hun er 18 år. Det ved jeg ikke. Det ved du ikke engang selv, skal. Nej, det ved jeg. Okay, det er et andet. Passer det, at Simon har fået mig til at græde før? Simon? Simon fra klassen? Nej. Jo. Hvordan? Det er fordi,
Det var en slåskamp. Så på et tidspunkt så ramte han mig sådan et sted. Sidste spørgsmål. Hvor min far blev født, når 2. verdenskrig var færdig. Hvad? Hvor gammel? Hvor mange år gik der, før min far blev født i 2. verdenskrig? Når 2. verdenskrig var færdig? 50. Nej, virkelig! Det var 18 år senere! Shit. Det var sidste dag! Vi ses! Ja, det var det for i dag. Ses!